Hvad så? Jeg filmer lige smuk. Er det vand, tror du? Den her, den er fuldstændig. Jeg tror, vandet gik. Nå, men så slukker jeg den her igen. Nej, jeg tror ikke, det er noget, der er ikke kommet mere. Jo, det er jo nok godt. Nå, jamen altså, vi skulle lige til at lave fælles video. Så lige inden vi skulle til at optage, så går mandens vand bare. Er der mere, der kommer ud? Ej, det løber bare. Ej! Ej, smuk! Hvad gør man nu? Skal jeg lige hente noget tørre med? Ja. What the? Okay, det der, det var næsten ligesom sådan en amerikansk film, hvor det bare... Prøv lige at tænke på, hvis det er i dag, hun kommer, det ville fandme være nice. Okay, det er weird det her. Det bliver lige mit håndklæde. Ej, hvor er det? Det fortsætter bare ud. Hvad gør man? Det ved jeg ikke. Skal man ringe? Ja, fordi det er jo ikke om natten. Så sidder du lige her i smyk. Ej, det er upraktisk. Ej, er det seriøst alt det vand der? Ej, nøj. Hun har jo ikke noget tilbage snart, føler man. Ej. Ej, måske du skal hente vandrejournalen, så vi har telefonnummer. Ej. Ej, det er spændende det her. Hvad gør man nu, smuk? Jeg tror, vi skal ringe til dem. Skal vi ringe? Ja, jeg tror, vi skal ringe til dem, og så skal vi sige, at vi tænker, at vandet i hvert fald er gået ved det første ud. Ja, ringer du, eller skal jeg ringe? Det er lige. Okay, så ringer du. Vi har vores vandrejournal. Ja. Der står der et nummer, vi skal ringe på. Ej, hvor er det mærkeligt, smuk. Jeg tænkte overhovedet ikke, at jeg skulle være en af dem, hvor vandet går. Nej, det er kun 20%. Nå, nu har jeg lige lagt noget plastik ud her til Amanda, så hun lige kan sidde lidt der. Okay, så det godt. Det her, det er en mærkelig, mærkelig følelse. Kom ind til mig, Smil. Hvordan har du det? Godt. Du har det okay? Ja. Det er det simpelthen ikke underligt? Jo, lidt. Nå, skal jeg sidde her? Ja, værsgo. Tak. Nå, lad os prøve, så vi kan få ringen. Ja. Vi cutter lige over til noget voiceover her, for ligesom at sløre noget stemme på en lidt nem måde. Det, der egentlig foregår nu, det er, at vi ringer til jordmor for at fortælle, vandet er gået. Hun spørger lidt ind til, hvordan det hele er sket, om jeg har ondt, og hvordan det hele hænger sammen. Og fordi det egentlig går sådan rimelig godt, så får Amanda simpelthen en tid, hvor det bare sådan, jamen altså, kan du komme ind kl. 15? Og her var tidspunktet kl. 12, og hvis det var selvfølgelig, at Amanda hun bare havde mega ondt, eller hvis der skete et eller andet, så vi tænkte, okay, det er sådan rimelig akut det her, så kunne vi selvfølgelig bare komme ind. Og de spørger egentlig ind til det her for at holde en hjemme så lang tid som overhovedet muligt, fordi det er der, kroppen faktisk arbejder bedst. Hjemme i trygge rammer. Ja. Udover det, så fortæller hun, at hun vil ringe til os halvanden time efter, for at se, hvordan det hele står til. Det er fandme weird. Det er mega weird. Jeg er til gengæld sygt glad for, at det, altså, lige nu der går det jo godt. Ja. Vi ved jo ikke sådan helt, hvad der sker, eller hvad der kommer til at ske. Nej. Der er ingen af os, der har prøvet det før. Lige nu, der har du i hvert fald masser af overskud, smuk. Og det var ikke fordi, vi bare sådan skulle til at ligge os ned eller et eller andet mærkeligt. Det var bare sådan, vi chiller bare nu og venter. Yeah. Så skal vi filme fælles vidt. Yeah. Vi ses senere. Okay, der er nu gået en halvanden time, og vi får simpelthen jordmoren i røret igen. Amanda, hun har det rimelig godt, så vi får faktisk udskudt tiden endnu længere tid. Og den her gang, der får vi en tid, der hedder klokken 19. Jeps. Og igen, hvis nu altså Amanda hun sagde, det kan jeg ikke det her, det er simpelthen for voldsomt, så kunne vi i princippet bare komme afsted. Men igen, fordi det er bedre at holde sig hjemme, så er det det, vi gør. Så kan vi også få noget aftensmad. Jeps. Sådan, smukke. Styr på det. Og du har lige begyndt at få noget mad her. Vi har hørt, at det er rigtig fint at få en masse kulhydrater. Så det er selvfølgelig derfor, at der er i gang med at blive lavet pasta. Hvad er dine tanker, smukke? Min tanke er bare, at jeg er sulten. Okay. Hvad siger du til det? Sidder du lige hygger lidt, smukke? Der er vist lige lovlig meget ost, der er det ikke det? Jeg tænker på, at smuk, hun kommer bare til at ligge her og hygge. Mm. Lige om lidt. Jeg begynder at få nogle vejer. Ja, du. De er meget sådan ja-agtige, ikke? Ja, hvordan føles det? Det er svært at forklare. Okay. Mærkfuld, faktisk. Ja, men ja, du får bare lige lov til at hygge lidt, smuk. Og så tror jeg, jeg vil gå ind og klippe video. Du må lige se til, hvis du får brug for mig, ikke? Okay, en lille opdatering på det hele. Så er jeg simpelthen på vej ud for at handle lidt. Jeg ved godt, det er mega random. Vi manglede lige nogle små ting, lige sådan, hvis vi lige skulle have noget aftensmad eller et eller andet sådan. Så måske også lige noget bind, eller hvad man siger. Ja, jeg er en dreng, så jeg er ikke lige ved fanden. Men ja, ellers så har vi først en tid kl. 19, og hvis det... Jeg ved ikke, om I selvfølgelig hørte det, men ellers lige meget hvad. Hvis det går helt galt, så skal vi bare stige afsted. Jeg synes, det er så mærkeligt at tænke på det her lige nu. Det bliver meget spændende, men det bliver endnu mere spændende at se, om det er i morgen eller i dag, at hun bliver født. Fordi at sådan en fødsel, der kan jo fandme tage en...
en hel nat. Det er rimelig vildt at tænke på. Så kom hjem med lidt food her. Det var faktisk dem her, jeg kom efter. Jeg ved ikke, om det er det rigtige valg, men vi får se. Det er ikke lige, fordi jeg sådan plejer at købe det. Vi har noget tzatziki, vi har det her. Vi skulle bare have et eller andet, der var sygt nemt. Så det er bare noget med at smide ind i ovnen, og så er vi good to go. Men hun sidder henne i vores sofa-ting og har rimelig mange ja. Så lige nu der fokuserer jeg bare lige på at filme mig lidt. Er det ikke fint, Sue? Hvis det er god, sådan noget. Kæft, det er da fem en jysk frokoststue. Så var jeg også lige i gang med at klippe video, inden vi smuttede. Og når jeg siger vi, så mener jeg mig og jer, der ser med. Er du okay, Smil? Ja. Jamen, hun er lige bad. Så står jeg herude lige og barberer mig. Hvis nu det lige pludselig bare skal i stedet. Der er heldigvis ikke så meget at barbere. Min telefon er lige hernede, fordi vi er i gang med at tage tid på det hele. Og har jeg glemt at sige, den er væk? Er den væk? Den er væk. Okay. Stop. Jeg har lige nulstillet den igen. Okay. Vi tager lige nogle tider, og lige nu der er der sådan rimelig kort tid imellem. Og det er bare gået hurtigt lige pludselig. Klokken den er 4:30 lige nu. Og vi har siddet 7:00. Ja, og vandet det gik cirka 12:20 cirka. Spændende. Så her er det godt tid. Tak. Nu skal vi bare lige sidde her og chille lidt. Og så må vi egentlig bare vende tiden af til det. Ja. Yeah. Så er der lige nogle boller, Amanda, hun kan snakke på. Okay, for at det ikke skal være løgn, så får vi faktisk rykket vores tid endnu en gang. Ja, fordi hun ringer til os cirka en time, inden vi skal møde ind på hospitalet. Og så spørger hun, om det er okay, vi rykker tiden til klokken 21. Og det er igen, fordi at det går så godt herhjemme, og jeg egentlig godt kan holde smerterne ud. Ja. Selvom at de faktisk er taget godt til her. Ja, her er det rimelig voldsomt. Troede jeg. Troede du, ja. Det var egentlig de telefonsamtaler, vi havde med hende. Så vi holder fast i tiden, der hedder klokken 21. Og så skal vi hen på hospitalet. Nå, smuk. Så kommer vi lidt videre. Vi har fået rykket vores tid fra klokken 19 til 21 nu. Så jeg smager om ovnen, og så vi kan få noget mad. Ja. Skal vi ikke det? Vi lige besætter for sent. God smil. Så er det blevet aftensmadstid. Du er simpelthen så god, smukke. Hvordan føles det, smukke? Smertefuldt. Smertefuldt. Ja. Vi tror i hvert fald, det er vigtigt at lige få noget mad her. Hvad så, smukke? We're on our way. Der er 9 minutter til gengæld, til vi skal være der med. Vi har god tid. Ja. Vi ved lige præcis, hvor vi skal ind, og vi ved lige præcis... Ej, det gør vi ikke videre. Vi ved ikke, hvor vi skal holde hen. Men hvad siger du til det, smukke? Er du okay? Ja. Du har det fint? Ja. Du er ikke nervøs, vel? Nej. Nej, det er også det, jeg synes, der er vildt. Jeg vil bare gerne have hende. Ja, det forstår jeg godt. Det vil jeg også gerne. I princippet, ikke? Så er vi lige kørt fra lejligheden, og det kan være, at vi seriøst får en baby med hjem. Det er fandme underligt at tænke på, at det var sidste gang, vi nogensinde var bare os to i lejligheden. Ja, måske. Og vi havde måske lige sådan 2-3 minutter, lige hvor vi lige kunne nyde det, men samtidig kan man ikke nyde det. Ja, det er rigtigt. Oho, derinde du. Ja, ikke lige der, hvad? Nej, ikke der. Men det er tæt på. Derovre. Og vi har snacks med, vi har juice, vi har alt muligt smearing. Ja, må vi se, hvor meget vi får brug for. Ja, det kan være, at vi slet ikke kan magte noget som helst. Det kan være, at vi kommer derind og siger, du er 10 cm åben. Du skal presse nu. Det tror jeg så ikke lige. Nej, det tror jeg da ikke. Det er ikke sikkert, at vi skal til at være der nu. Altså, vi kan også blive sendt hjem igen. Ja. Det er også det mærkeligt at tænke på. Vi får se. Ja. Ja. Så har vi sgu pakket op. Hvis nu... det bliver mærkeligt det her. Eller det er fandme mærkeligt. Du klarede det godt, Svank. Tak. Der ryger vand ud, og hun har vejer. Ikke gode kombi. Hvor er det her? Er det ikke bare det der? Jo. Hej. Ja, hej. Vi står her og skal ind på fødegangen. Ja, værsgo. Tak. Tak. Jeg tror, døren er åben. Og så er klar. 3. Ja. Fede afsnit. Ja. Så er vi her. Nå, hvorfor egentlig skal vi practice nu? Der er et par stykker her, vi kan vælge imellem nu. Og der er saft i køleskabet. Oh yes. Ligger du lige der og hygger lidt, smuk? Ligger vi sådan en på maven? Der kan man så se herhen. Der er noget hjerte. Banken lige nu. Og når du får vejer, så er den helt op på 180. Er den det? Ja. Det er derfor, jeg sagde, at det minder om, når jeg er ude at løbe. Nå ja. Vi er faktisk i en situation, at det her er situationen. Vi bliver sådan stimuleret lidt, eller du gør. Ja. Og så tror jeg vist, at du skal i gang med at, ligesom, at komme lidt videre i processen, som man siger. Ja, specielt fordi der er gået så mange timer siden vandet gik. Ja, men ja, vi ses måske senere.
skal jeg den her skjorte på? This is very cool drip. Very nice. Jeg har også min egen med, men nu tager vi lige deres. Balenciaga. Så smukke. Så ligger du rigtig her. Det ligger her. På stue nummer 9. Og man kan sige, når du har lige en V. Ja. Amanda, hun har lige fået lagt drop. Og prøv lige at overveje, at Amanda, hun blev på et tidspunkt hypnotiseret for skrækken for nåle. Og nu ligger hun bare der. Og faktisk har fået 2 stykker, fordi den ene den failede. Det er godt klaret, som jeg godt. Hun får den. Nosen lyder ikke rigtigt. Nej, det gjorde den ikke. Men hun kom igennem det, og nu sidder hun her. Jeg ligger. Du ligger. Hallo. Jeg sidder, vi hygger, hva'? Vi hygger så meget. Du klarer det godt. Tak. Og se her, her kan man se babys hjerterytme. Og det her, det er Amandas V'er. Lige nu er den på 0, fordi hun ikke har nogen V'er lige nu. Mm-hmm. Men for at se, der har lige været sådan en mega intens en her. Og der er faktisk en god lang pause. Der. Og nu er klokken 2:15. Og nu kan man faktisk se her på skærmen, at Amanda hun får en igen her, så pigger den op. Det er lidt svært at gøre, sådan at gøre noget, fordi man kan ikke rigtig gøre så meget andet end at bare vende tiden af. Vi har lige lavet nogle øvelser sådan lige før, ellers så klarer hun det bare mega godt, og jeg er meget stolt af hende. Hvor er den slemme smuk? Ja, jeg kommer hen og sidder ved dig nu. Klokken er snart 4:30. Det er fredag den 27. om natten, og... Hvad siger du til det, smukke? Good to go. Det ser lidt hissigt ud lige nu, men Amanda hun får bare lidt lattergas. Og der er simpelthen gjort klar til alt det, der kommer til at ske nu her. Så der går nok ikke andet end lidt tid før, at Amanda skal til at presse lidt. Hun klarer det fandme godt. Du er så god, Simiangud. Klarer det godt, smuk. Jeg ser bare ud af vand. Kommer der meget vand ud? Yeah. Det er også helt vildt. Du presser nærmest sådan. Du giver en masse ja. Nå, nu ligger jeg altså det her kamera, og nu kommer vi til at... Nå ja, ja det er rigtigt. Hun er cirka 9,5 cm, og man var begyndt at presse, når der er sådan 10 cm. Og det er faktisk først nu, mens hun har været 9,5 cm åben, at hun har fået lattergassen, så hun har virkelig bare holdt den der smerte ud. Det er fandme sindssygt. Så jeg piver, hvis jeg får en hudopskrabning. Ja, jeg har lige lagt noget tøj frem her. Nogle shoes, lige lidt af hvert her. Bare sådan en simple set for vores lille task her. Så har vi nogle tæpper her. Og så er der gået en uge og en dag. Jeps. Hun snorker. Ja. Hun snorker lige en lille smule her. Vi har simpelthen fået vores datter hjem. Og ja. Som Amanda lige sagde, der er gået over en uge. Ja, en uge og en dag i dag. Ja. Ja. Og hun er bare mega sød. Altså sådan, det er helt vildt. Hun er bare mega sådan afslappet at kigge på, og man får det sådan helt dejligt. Ja. Det har virkelig været en vild fødsel, hva'? Det må man sige. Som sagt, så gik vandet klokken 12:20 eller sådan noget. Det er jeg overhovedet ikke styr på det. Jeg ved bare, at den er 12 et eller andet. Ja. Ja. Og så er det jo som sagt, altså man skal blive hjemme så meget som overhovedet muligt, før man kommer ud på hospitalet. Og det er noget med nogle hormoner og sådan lidt, ja. Der arbejder bedst i trygge rammer. Mm. Og der er tit mange, kommer ud på hospitalet, og så bliver de tjekket, og der går veerne faktisk tit i sig selv. Og det skal det. Vi jo ikke ud i. Vandet gik omkring det der 12:20 eller hvad du siger. Ja, et eller andet deromkring, og hun bliver født dagen efter klokken 8:35. Ja, om morgenen. Altså shit, ja. Det var en lang nat. Men det var faktisk en virkelig god oplevelse. Vi havde det virkelig fedt, og Amanda hun klarede det sindssygt godt. Tak. Jeg tænker lidt, at Amanda hun får lov til at gå lidt mere i detaljer over på hendes kanal, når det er, fordi det er jo ligesom hende, der har fået Laika herude. Og ja, by the way, jeg tror ikke rigtigt, vi har sagt navnet. Nej, hun hedder Laika. Hun hedder Laika. L-A-I-K-A. Godt stavet. Tak, jeg er rigtig god. Ja. Det er i princippet et navn, som jeg fandt på. Ja, og det, vi har faktisk haft det længe, før jeg blev gravid. Og vi synes lige, at vi skal afslutte videoen lidt med, at vi faktisk har hende her. Hun er her, og vi er rigtig glade, og håber, I tager godt imod hende. Ja. Og den her video, det er sådan meget, meget for mig. Altså nu har jeg siddet og klippet den, og jeg har set alle de her clips, og det er så spøjst at se mig i den situation der. Ja, jeg glæder mig til at se videoen. Åh, ja.
Laika, vil du på kamera for at se her? Hun er lidt træt. Er hun gået helt død? Ja, hun er gået lidt død. Men hun sover lige her. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se. Ellers har vi også lagt et billede op af hende på Instagram, ikke også? Ja. Det skal også lige siges, at det kommer ikke til at være babykanal det her overhovedet. Hvis I gerne vil se en masse baby-ting, så er det over på Amandas kanal. Ja, der kommer nok lidt mere. Ja. Fordi det er sådan et dagligdags vlog. Ja, der er ikke noget, der bliver ændret her på kanalen. Det er bare sådan, nu har vi et barn. Ikke også, Laika? Ja. Det er allerede hendes kælenavn. Ja, lidt bedre her. Hej, Laika. Mælkekoma. Vi vil bare sige tak, fordi I så med, og ja. Nu har vi et barn. Simpelthen. Det er så vildt, Sjuk. Det er så vildt. Farvel. Farvel. Tak, fordi I så med. Se snart igen. Ja.